arbejdet sammen med Andreas og Camilla om at lave den her new girl, og vi har startet med at lave en indledning, og så har vi lavet et kort resumé af selve historien. Så har vi lavet en personkarakteristik både af vores hovedperson og af hende her Allison. Så har vi snakket lidt om nogle symboler, hvor der er nogle klare symboler i det her essay, eller den her short story. Og så har vi snakket lidt om temaer, og til sidst har vi snakket lidt om noget budskab, og til sidst en konklusion. Vi har gjort det på den her måde for sådan først at have en stor trakt, altså et forslag eller en trakt, og så lige så stille kort det ned til at kunne konkludere på, hvad vi synes den her novelle handler om. Så det var sådan starte med en indledning, og så sådan beskriver det konkrete i det, og så går lidt mere i dybden med det, og til sidst konkluderer på det og samler op på det hele. I forhold til sidste essay, vi skulle skrive, jeg synes, jeg har prøvet mere sådan at skabe en mere rød tråd igennem hele essayet, for sådan at gøre det mere at gøre det mere overskueligt, hvilket en rød tråd klart skaber. Og til næste gang vil jeg helt klart gerne gøre noget mere med mit sprog, og det synes jeg, det er måske også svært, når vi har lavet en gruppeaflevering, men gøre noget mere ud af sproget i forhold til at få nuanceret det noget mere, og få gjort det lidt mere lækkert at høre på. Og så nogle mere glidende overgange for vores forskellige punkter, så det bliver lidt mere, så det ikke bliver så opremsningsagtigt, som jeg synes er vores meget blevet, og der ikke er sådan en glidende overgang igennem, og det kunne nok også skabe et svært at have en mere klar rød tråd i. Og så også en mere bedre konklusion, som sådan konkret går ind og ser på, hvad vi har lavet i vores indledning, og det sådan har samme tema. For den her historie er der nemlig de her to temaer, både det der med sådan gruppepres, eller sådan underforstået gruppepres, selvom man kun er to, men der er også, racisme heroppe selv i 1980. Så det er sådan to sider, og hvor vi har valgt at tage den der gruppepres side, og sådan det med at være lille og være barn, og så holde den igennem hele, men også få den anden vinkel med. Og det synes jeg sådan at komme med en bedre konklusion på det her. Men alle tingene var lidt svære, fordi vi var en gruppe, og det er så der på den måde er det lidt sværere at skabe en rød tråd, men på den gode side er det også, at der er flere til at kigge på det, og flere til at se på sproget og sådan noget.